drikker børnene, hunden, huset, og sender konen på arbejde nede i Rumænien. Der kan man så komme ud og køre i. Her har vi et eksempel. De fleste af jer kender den nok godt. Det er en Audi R8. Det her, det er V8-model, og det er en 2008. Den kostede rimelig tæt på 3 millioner, da den var ny. Nu kan den blive din for 9.000 om måneden. Den står hos et leasingselskab, der hedder Forza Leasing, og jamen, hvis du ligger 180.000 i førstegangsudbetaling og 9.000 om måneden, så kan du altså komme bag på rettet af den her. Bilen, vi sidder i her, den har en carbonpakke, og den har en Airtronic gearkasse. Standard var den manuel, det her det er automatgearkassen, men den her gearkasse, jamen, der klarer den 0-100 i 4,6 sekunder. Og det lyder sådan her. Altså 420 heste, der tager op til 8.000 omdrejninger. Jeg synes, det er helt vildt, at en superbilstrøm, de kan gå i opfyldelse for så lidt. Relativt set, altså 9.000 er forfærdelig mange penge. Men når man tænker på, at den her bil, den har så kostet næsten 3 millioner kroner for ny, så er det sgu ret fedt. Alternativt kan du gøre det, at du investerer lidt flere penge. Fordi for 12.000 kroner, der kan du komme ud bag rattet af den her Ferrari F430. Den her, den er lidt særlig. Den har noget, der hedder en Capristo-udstødning til 35.000. Og skutterierfælge til 30. Og den er helt fantastisk. Og så tænker du sikkert, hvordan pokker skal jeg nogensinde forsikre det her? Well, leasingselskaberne har som oftest et samarbejde med forsikringsselskaberne, og det er også tilfældet her. Forza Leasing, de kan forsikre den her bil, de 5 måneder skal køre på plader, for 8.000 kroner. 8.000 kroner for 5 måneder bag en rettet af Ferrari. De skulle da til at betale. Så man kan sige, der er jo kommet en ny baby Ferrari, der er kommet en 458'er, men det gør jo ikke nødvendigvis 34'eren dårligere. Det her, det er en Spider med verdens højeste loft. Og bare den her fantastiske Capristo-lyd. Altså for 12.000, jeg har sgu svært ved at se, hvordan man får en meget større bitoplevelse end det her. Det her, det er altså en vaskeægte Ferrari med vaskeægte Ferrari-lyd til 12.000 kroner om måneden. Altså, det vil jeg sgu gerne blive hjemløs for.